Hvad så alle sammen? Velkommen til Krause FIFA, velkommen til episode 2 af Ultimate Team Projektet. Og i dag så skal vi altså bygge videre på det, som vi startede i første episode. Imens jeg lige begyndte på at lave noget nyt her nu, hvor jeg sidder og snakker til jer, imens der er fuldskærm, så har jeg valgt ikke at have brillerne på, så det ikke ser helt dumt ud, når jeg har det her lys fra skærmen ind i brillerne. Og så har jeg dem kun på, når jeg selv spiller kampen, så I ikke bliver så forstyrret af det, imens jeg er der fuldskærm som sagt. Så yes, i sidste episode så spurgte jeg altså, hvad skulle min klub hedde, og den mest likede kommentar var Zero to Hero. Så det vil vi få gjort med det samme i den her episode her, og så var der sådan en kommentar, der nævnte, at jeg skulle prøve at bygge videre på min argentinske hold, som jeg har med Suarez og Higuain op foran. Så det vil vi også prøve at gøre i den her episode. Så yes, lad os komme direkte i gang. Således blev det altså gjort. Klubnavn Zero to Hero, og forkortelsen er ZTH, som står for Zero to Hero selvfølgelig. Vi hopper altså direkte ind i første kamp i denne episode, fordi vi ikke rigtig har andet, vi kan lave. Vi har ikke nogen coins til at købe nogle nye spillere osv. Så yes, vi kan lige se holdet en gang hurtigt igen her. Præcis det samme som sidste episode med det italienske her, og så de to angriber foran Suarez og Higuain. Så yes, lad os komme i gang. Oh my fucking god. Altså. Ja. Fuck, hvor er det egentlig klamt. Schürrle og Lewandowski indformer foran, og når jeg er på mål. Altså, det er 10. division. Har alle i 10. division virkelig godt hold? Kan det virkelig ikke passe, at der ikke er en eneste, der også har startet et nyt hold op ligesom mig? What the fuck? Davis i dybden til Suarez. Kan han nå den? Det kan han godt. Når jeg er ude i mål. Suarez! 1-0 til os. What the fuck? Det var, wow, det var eddermame nemt. Hold da kæft, ja, men lækkert, Suarez. Den skal lige se langs en igen. Når jeg helt ud af sit mål, kommer alt for sent. Og så Suarez stille og roligt, så den med venstre skridten. Stille og roligt, indhold til os, I'll take it. Fuck. Det er så et problem. Vi intercepter godt nok meget af hans spil, men når han får bolden ind mod en, så er der ikke så meget, vi kan gøre. Sådan der, det er godt taklet. Kinelli i dybden til Higuain. Der er ikke offside. Higuain! Ah, fuck. Shit. Målmanden er ikke hurtig nok, og så scorer han til 2-1. På kanten har den stadig. Ind i banen til Higuain. Ind mod målet. Higuain sætter ham af. Skyd Higuain! Fuck. Damn. 2-1 ved halvlejen. Og ja, det er egentlig også der har haft de fleste chancer. Det er faktisk også der har haft hele spillet. Så ja, det er en skam. Fuck. Det er så vildt taget det der målmand. Holy shit. Higuain! Ja tak, Higuain! Hvor er det vildt! 2-2! Sådan skal det være! Fuldt fortjent endda! Sådan der skal det være, Pinazzo! Fortsæt, Pinazzo! Videre til Higuain! Higuain! Skyd Higuain! Higuain, du er en fucking legende! Hattrick af Higuain! Er det hattrick? Er det egentlig hattrick? Hvem scorede mit første mål? Anyways, Higuain! Fuck en afslutning! Hvor er det vildt af Higuain? Ah, okay, det er kun to mål. Første også Suarez. Men stadigvæk, vildt lavet Higuain. Det er så godt brudt det der. Så har vi Suarez. Come on Suarez, nu skal den afgøres. Nu skal den lukkes, Suarez. Trækker bare tiden her. Ah, okay. Ja tak. Double Friday. Hvor er det vildt. EA. Come on, I giver mig alle de svære modstandere, og jeg flækker dem gang på gang på gang på gang. Inform Lewandowski, inform Schürrle, hvad ved I mig? Stille og roligt, Higuain, 6 skud af 2 kasser. Jeg dominerede ham endda fuldstændig. Det var så sindssygt, at jeg ikke vandt med mere end et mål. Ved I hvad, jeg tror vi køber møntbonusserne. Kan vi ikke det? Hvad er det bedste vi kan købe? Det er den her. 200 mønter. Vi får et 10-kamp med. Det skulle være et lille boost. Og det synes jeg er helt fair, at vi gør det faktisk. Så yes, nu er det købt i hvert fald. Så får vi lidt ekstra penge i kassen. Vi køber altså Santon her til venstrebanken og skifter Clark ud her. Giver lidt ekstra kemi med italienerne her.
Og ja, som sagt, altså, som jeg sagde før, jeg ved godt, argentinerne, vi kunne bygge videre på det, som der også er der skrev, men lige nu er kemien faktisk bare vigtigst. Næste gang må det være målmand, vi går efter, og så kan vi se, hvordan vi, hvad vi gør derfra. Men lige nu, så har vi altså Santoni på holdet. Det vil være super fedt, så yes. Lad os fortsætte ind i anden og sidste kamp i denne episode. Endelig! Endelig får jeg et andet starterhold. Og nu skulle det ikke undre mig, at vi får tæsk af ham her eller sådan noget. Vi har lige nakket to fucking fuld guldhold i streg med 100 kemi, og nu møder vi ham her, så taber vi sikkert. I hørte det her først. Det er godt vundet. Morales. Dommer. Der er straffe. Ja tak. Sætter den lige præcis ind. Han valgte altså en rigtig side. Damn. Men ja tak, endnu også. I'll take it. Okay. Well, 1-0 var til os ved halvlejen. Meget chancefattig kamp, men I'll take it. What the fuck? Skiftede han lige Tevez ind der? Oh shit, han har skiftet Tevez ind i stedet for Juanma. Shit. Fuck. Så han igennem. Og så sweater han den der. Hvor er det klamt. Hvor er det klamt. Ah, fuck. Nu på kanten til Kinelli der. Han når den. Hvad? Hvorfor får jeg frisparket? Fuck. Hvad laver jeg? Hvor er forsvaret hen? Oh my god, nu går det også bare helt galt. Nu går det bare helt galt. Kom man kigge lige videre til fuck den. Ikke noget frisbak? Okay. Okay! Vi kan nå det nu. Vi kan nå det endnu. Fuck mig. Det er lige meget hvad jeg gør. Jeg takler ham gang på gang på gang på gang, og han får den igen. Oh my god, så min fucking controller ikke slår til. Come on. Ja, ja, den kom igen. Nej. Jeg kan ikke gøre noget. Min. Hey, min controller skulle da. Kom med tilbage. Lige det, han scorer, selvfølgelig. Well. Jeg sagde det i starten af kampen. Men ja, det var da... Wow. Ja, det var lidt noget bullshit, det der. Men sådan er det. Jeg tænker, vi lige fyrer nogle coins på en spiller igen. Og det må være en målmand, vi skal ud i nu her. Jeg skal lige se, hvad vi kan få for de coins, vi har nu. Vi kører Conticle her. Smækker ham på holdet med det samme. En væsentlig opgradering i forhold til Kim Kyung-min. Farvel Kim Kyung-min. Det vil jeg aldrig blive husket, fordi du gjorde det i helvede til. Fuck you. Men nu ser Kim på holdet faktisk rimelig god ud. Og ja, vi fik en god målmand på, så nu skulle det være bare en lille smule bedre. Næste opgradering må vi nok med at kigge på noget forsvar her, fordi at vi har sådan en 54 rated og en 55 rated, og det er rimelig skidt. Så ja, det var sådan set det for den episode her. Lidt ærgerligt vi slutter på den måde selvfølgelig, men okay, omvendt, vi fik også en sejr i første kamp, hvilket var mod et rimelig godt hold, så I'll take that i hvert fald. Men et skridt ad gangen, jo bedre vores hold bliver, jo færre kampe taber vi, så men yes. Så er du sgu rigtig ind og siger, at tusind tak fordi I så med alle sammen.
Husk at like videoen, hvis I nød den. Skriv ned i kommentarerne, hvad vi kan gøre mod til næste kamp, næste episode, hvis I har nogle idéer til hold, og hvad fanden vi ellers skal gøre. Bare skriv alt, hvad I har. Og yes. Igen, tusind tak fordi I med alle sammen. Husk at like videoen, hvis I nød den. Subscribe, hvis I vil se mere. Og vi ses.